Guds fred. Mit navn er Dragomir. Det betyder den fredsæle, og det er jeg, fuld af mildhed og ønsker om fred. Jeg er født i året 1186 i Bøhmen, i det land, hvor min far var konge. Da jeg var 19 år, blev jeg viet til Valdemar Sejr, kongen af Danmark. Jeg bad ham om at befri alle fanger i lænker, for da skal Danmark blomstre og lykke og velstand gro. Jeg bad Valdemar om ikke at gifte sig med Bengær, den beske blomme, efter at jeg var død. Men det gjorde han, og nu får jeg ingen ro, men skal gå hvileløst rundt i denne by, så langt fra mit føde.